Ærede brødre, det er mig den største fornøjelse igen at sidde her og få lov at runde af på året, der gik. Som altid, når jeg sidder og skriver de her taler, så bliver jeg mindet om, hvor privilegerede vi er at have skabt dette unikke fællesskab. Men man må også tænke på, at det ikke kun er et privilegie. Vores broderskab er også resultatet af en årelang, vedholdende og engageret indsats. Jeg forestiller mig en gang imellem scenariet, hvor I opdagede, hvor ofte jeg rent faktisk bruger det oplæste ord, og deraf som en meget naturlig følge smed mig ud af resistancen på røv og albuer. Ja, så vil jeg sidde tilbage ensom og sørgelig og rådne langsomt i min lænestol med en misundelse over det fællesskab, jeg var alt for opblæst en stodder til længere at være med i. For nu har I endnu ikke opdaget mit forbrug af kvababelser, og det priser jeg mig lykkelig for, kvast, hvor glad jeg er for jer og det, vi har skabt sammen. Temaet for dette års nytårstal vil derfor være, hvor sjovt og gnidningsfrit vi har det sammen i resistancen. Skål. Ja, som I alle ved, så har resistancen stille og roligt været i opløsning i det herrens år. Det har været et år fyldt med skænderier, usikkerhed, mistillid, kontroverser, uvenskab og anklager. Det har på alle måder for hver af os føltes som om, vi stod på en krigsmark, hvor hvert eneste sekund kunne blive vores sidste. Vi har aldrig kunne vide os sikre på, hvor eller hvornår den næste broder stod klar om hjørnet til at dolke dig i ryggen. Du har kun været sikker på, at han nok skulle stå klar på et tidspunkt. Det startede på en for evigt forbandet torsdag i 2020. Pudsigt nok lige efter pilotens fødselsdag. Købmanden forbryder sig på logens kodex og eskalerer fuldstændig unødvendigt ved at bede alle om at medbringe sengetøj. Piloten er ikke langsom til at være den anden i rækken til at eskalere komplet unødvendigt ved at intrigere yderligere på købmandens eskalation. Præsidenten forsøger at gyde olie på vandene og etablere en fælles forståelse, så de ophidsede brødre kan slå koldt vand i blodet og vende tilbage til en normal hverdag. Købmanden forsøger sig dog igen som en ildspydende drage og puster yderst eskalerende til ilden. Præsidenten kommer igen ind fra sidelinjen og forsøger at afværge yderligere slagsmål og eskalering og lykkes med at dirigere samtalen hen på noget mere fredeligt. Og så skulle man jo tro, at alle levede lykkeligt til deres dages ende. Men nej. I et kollektivt mentalt sammenbrud opstår disse skænderier med jævn frekvens i en lang uendelighed af eskalationer. Præsidenten, skal man have sengetøj med? Ja. Præsidenten, hvad er det nu sengetøj er? Idiot! Kan vi ikke bare blive fucking enige om, at fucking sengetøj er fucking inkluderet hver gang vi fucking leger et fucking sted fremover? Skål. Ja. Som følge af alle de interne kontroverser i resistancen, måtte et nyt værktøj introduceres i starten af det forgangne år. Nemlig retssager, hvor brødre kan anmode en højere
instans om at fælde dom i uoverensstemmelser mellem 2 eller flere brødre. Det hele startede egentlig som en hver anden tirsdag morgen, hvor optimisten i et forsøg på at frigøre sig fra sin kedsomhed prikker til den røde, sovende bjørn i håb om at få lidt sjov ind i den grå hverdag. Optimisten anvender her et særligt greb, som man i faglige kredse kalder at pisse en bruder i røven. Den røde, sovende bjørn er i et anfald af raseri vågnet fra sin babydvale og imploderer fuldstændig efter at være blevet prikket til. Præsidenten vælger herefter med et klassisk konfliktsky forsøg på ikke at skulle tage ansvar, når det kommer til svære beslutninger, at oprette en meningsmåling, der lader fællesskabet diktere, hvordan en passende straf bør udmøntes. Optimistens kedsomhed er dog ikke helet helt endnu, så han prikker videre i en intens og morbid nysgerrighed efter at se, hvad der sker, hvis piloten tager et trin op af imploderingsskalaen. Piloten frustrerer sig over manglende support, hvorefter resistancen viser sit sande ansigt. Et ansigt, der som bekendt griner fra øre til øre, mens det sparker til en, der ligger ned. Piloten langer ud til højre, han langer ud til venstre, i et sidste, desperat, og men kreativt, håb om, at nogen i denne mørke verden vil høre hans stemme, der sagte syner hen i en døs af afmagt. Sjælen er slukket, og det er tydeligt, at resistancen er gået alt for langt i sit forsøg på at gruppekrokettere piloten. Indtil det en dag slår klik for den stakkels pilot. Som måske bekendt var der derefter et ondsindet menneske, der valgte at tage dette op som punkt i oktobermødet, hvor det akkurat lige før vi stemte igennem at lave nosseafstøbninger, blev stemt igennem, at piloten som straf for at forlade hyggechatten skulle skrive et undskyldningsbrev til præsidenten. Således kulminerede det hele med, at resistancen som forening og fællesskab blev placeret midt på skydeskiven i december, hvor piloten anklagede resistancen for at have tildelt ham en straf, der ikke lå inden for fællesskabets bemyndigelse, og som der ikke var dannet præcedens for. Desværre, som nogen måske også er bekendt med, var den højere instans ikke rigtig enig med piloten, og resistancen blev frifundet. Det vides til dags dato stadigvæk ikke rigtigt, hvornår piloten vender hjem til hyggechatten igen. Men piloten, vi ved jo alle sammen godt, at der er en dybere liggende årsag til din indebrændthed. Vi ville måske bare foretrække, at du sagde det lidt mere direkte. En dybfølt skål skal der lyde for dig, vores elskede og lidt stakkels pilot. Når resistancen nu snarligt er opløst, og vi alle er efterladt hver til sit til at rådne op i lænestolen, vil vi i det mindste have de gode minder at tænke tilbage på i 2024.
Det har nemlig været et år fyldt også med spas-aktiviteter og gode oplevelser. MOO stod for et skønt MOO-arrangement, hvor vi var ude og svinge køllerne og spise dansk. Jeg tror dog personligt, at årsagen til, at du som bekendt ikke beholdt pokalen, var fordi der aldrig blev inhaleret et marmeladeglas med brudski. Du må få snusemaskineriet i gang til næste år, elskede kapitan. Vi var også i år så heldige, at ingeniøren bare sådan lige stablede ikke kun 1, men 2 logearrangementer på benene til os. Med til veltilrettelagte og planlagte arrangementer skal man altså lede længe efter. Skål til dig, Ingenious. Pres inviteret til Valby og underholdt pøblen i 11 timer med blomsterbinding, med beachvolley, med landskamp på storskærm. Indtil han til sidst fik en overhaling af dimensioner for at skride tidligt. Skål for mig. Revisoren inviteret på netcafé, skred efter 1,5 time og hørte aldrig for det fra nogen igen. Skål for revisoren. Årets generalforsamling var igen en magtdemonstration af, hvor gode vi er til fantastiske konkurrencer i at kaste grankogler mod træstammer, bade i havet ved midnat og, for nogles vedkommende, sove inde hos naboen. Jeg har Louise og men jeg har krummet redden har en smugløs. Nu er jeg god. Ja. Så må jeg bare få masser af steder. Så smider jeg bare køkken på mig. Hvad er det, du vil? Hoppa! Musik. Sidst der var koncert, sikke en røvfuld jeg fik. Sidst, men ikke mindst, holdt vi julefrokost-traditionen hævd, da vi på Prinsessegade sagde farvel og god rejse til ingeniøren i hans crib. For uden nosseafstøbninger, skønsang. Lever vi, så sænker vi og skåler med hinanden. Skål! Skål! Og horribel sang. I will survive! As long as I know how to stay alive! I got all my love again. That's why. Var det bare en dag fyldt med broderlig og nosselig kærlighed og sjov. Og fantastiske, yderst hjemmelavede frikadelles. 2024 blev også året, hvor vi endelig kom på skitur igen. Det var stort. Når man kigger på dokumentationen, er det tydeligt at se, hvor meget vi fik stået på ski og trænet vores skievner. Bare én gang, bruger man. Men vi stod altså på ski, kom tættere på hinanden og havde også nogle dybe snakke. Prøv lige at se en bærende bjælke. Flot og bærende bjælke. Det holder det her. Det holder.
Skål til mine elskede brødre for nogle skønne arrangementer. Vi giver den sgu op for hinanden. Der er også sket lidt på privatfronten hos flere brødre i det forgangne år. En er blevet forlovet, 2 er blevet gift. Mængden af prospects er steget gevaldigt, og ligeså er mængden af trætte fædre i resistancen. Ja, selvom det er en stor forøgelse af babyer i resistancen, så må vi jo også erkende, at det desværre ikke helt blev til det antal prospects, som vi havde håbet på. Skulle det have været helt rigtigt, havde tallet jo faktisk været det dobbelte. Jeg kan derfor kun forestille mig den smerte, som vores elskede bruder har skulle overkomme i det forgangne år, da planerne ikke helt gik som forventet. I en situation, hvor der ellers ikke er mange positive ord at sige, bemærkede jeg dog også noget unikt. Jeg håber nemlig, at det også var vores broders oplevelse, at resistancen stod klar med åbne og uforbeholdne arme. Klar til at gribe en broder, der går gennem den nok værste krise i sit liv. Jeg husker med triste, men også varme og kærlige følelser den aften i Asserbo, hvor brødrene sad om bålet i mørket og lyttede til og holdt om den nødstedte bror. Og det er jo noget af det, som jeg personligt længe har talt for, at vores fællesskab også skal kunne. Et fællesskab med plads til, at livet, som livet uværligt vil, smider dig en lige højre i fjeset. Og det er jeg ekstremt stolt af, at vi viste i det forgangne år. Også på trods af omstændighederne. Jeg vil gerne udbringe den allerstørste skål af dem alle til vores elskede bror og hans partner. Skål til jer. Og må det næste år blive i jeres favør. Her på falderebet vil jeg bruge tiden på at snakke om, hvad vi måske kunne gøre bedre til næste år. Så fremt logen ikke er opløst til den tid, naturligvis. På mærkværdig vis fik vi nemlig i det herrens år 2024 snedet os udenom ikke blot begge årets pokeraftener, optimist, men endnu værre, også den årlige vedtægtseksamen. Jeg vil gerne have lov at kalde en kollektiv din fucking. Men godt nytår til dig og dine kære alligevel.